Danmark. Ord er mere end handling. Så hvad du tænkt dig at gøre ved det, du ikke kan gøre noget ved? Jeg stod op, hældte mælk på min skummer til chai, og gik ud på altanen, mens jeg tændte min iPad og så verden var ved at forgå. I et glimt så jeg billeder af kæser ned. Fik et chok, og jeg tabte min flø. The bolle med kirsebærskum. Tænk nogle børn, de bor faktisk i slum. Giv et håb til en sjæl, der har brug for en hånd. Midt i stormen, der bryder det barn, der er så skrøbeligt og knyttet sig sammen i regnen, og magtesløs kæmper imod de vivlende vinde. Det er så nemt at bygge et glashus af guld, spise raw food og drikke sig fuld. Men er virkeligheden virkelig for dig? Og er blindgyden faktisk en vej? Giv et håb til en sjæl, der har brug for en hånd. Midt i stormen, der bryder det bånd, blir der knyttet sig sammen i regnen, og magtesløs kæmper imod de druknede drømme. Åh, åh, bra, bra. Hvor fanden den mag? Nu blunder du igen, men sover du mig ned, for vi har brug for dig, min ven. Hvor fanden den mag? Rast fra din stol, derfra din verden går, men du skal smile til den der sol. Nogle gange er det svært at gøre det der nemt. Nogle gange skal man hjælpe dem, der har det skønt. Nogle gange skal man huske at se sig lidt omkring. Ellers ender man jo bare selv med at gå i ring. Var det for sjov, eller? Ja, ja. Nej, nej, nej. Du synger alt for... Du, kan vi få skruet lidt ned for ham, for jeg kan overhovedet ikke høre mig. Det synes du er meget højt. Ja, ja. Det er virkelig... Jamen, jeg har en meget, meget kraftig stemme. Jamen, det var egentlig ikke det, det er bare fordi, den ligger lige lidt... Hun skal nok lidt op. Hun har en lidt spæd stemme.